Hey, det er Johan. Jeg har brug for din hjælp. Jeg så din hjemmeside der, og jeg har virkelig nogle seriøse problemer. Hvad så? Er du klar til at skrive under? Slap lige af, mand. Jeg skal lige have et overblik over det her. Prøv at høre, jeg kan skaffe dig penge, jeg kan gøre dig rig. Hvor mange penge vil du have? Vi snakker 10 millioner, 100 millioner. Det er ligegyldigt. Du kan blive pisserig. Rigdom, det siger mig overhovedet ingenting. Okay. Så er det ikke det. Prøv at høre, jeg kan gøre dig kendt. Jeg kan gøre dig berømt. Jeg kan gøre dig til den nye Hollywood-stjerne. Du siger bare, hvad du vil have. Jeg kan gøre dig til den mest kendte, du nogensinde har tænkt på. Brad Pitt, det hele. Det siger mig heller ingenting overhovedet. Berømmelse er slet ikke det, som jeg går. Det vil ikke give noget til mit liv. Mit store problem er, at jeg er virkelig forelsket, og jeg kan ikke få den pige, jeg gerne vil have. Kærlighed. Hørt den 1 million gange. Det kan ikke lade sig gøre. Jeg vil virkelig gøre hvad som helst. Vi er alt. Der er ikke nogen grænser. Bare jeg får den pige, jeg elsker. Så er det en helt anden ting. Det er den her. Skriv under her. Ha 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 ha. Ha ha ha.